Allerede fra morgenstunden er Lisa vældig opsat på, at den her lørdag i Brande skal være en særlig dag. Sammen med Emil Knudsen fra Haderslev danner hun et helt nyt par i mixpar-konkurrencen, og det går rigtig godt. Juniorer, der begge er i talentruppen på landsholdet, er overlegne og bliver overbevisende Danmarksmestre. Ja. Ja, det er rigtig godt med. Det er meget overraskende, fordi vi har ikke trænet så mange gange sammen. Vi har kun trænet sammen 4 gange, så det virkelig gør meget godt. Taekwondo er en sport fra den anden side af jorden, og der bliver også vendt op og ned på traditionerne. Paraden foregår midt inde i stævnet. Sejstnårige Jesper Vest Olsen fra Rønne fik sidste år bronzemedalje ved Danmarksmesterskabet, men den her gang er han i et meget skrabt selskab. Han er første kup, det vil sige, at Jesper er i den klasse lige før man får sort bælte. Efter en nervøs første omgang klarer Jesper sig langt bedre anden gang han er i den grønne manege, men det er ikke helt nok til at komme i finalen. Lisa er i aktion. Hun er regerende Danmarksmester for juniordamer, men det var da hun havde rødt bælte. Nu har hun det sorte bælte. Hun er blandt de allerbedste nu. Lisa imponerer blandt sortbælterne, men hun er oppe mod en imponerende modstander. Den regerende Danmarksmester for sortbælterne, Maria Latkovic, der netop er hjemvendt fra Europamesterskabet. Sølv til Lisa er kun 0,1 point fra guld. Og mens storesøster Edina på 19 forsøger uden held at komme i finalen hos kvindernes seniorer, ja, så er Lisa helt knust. Er du glad for det? Ja,
på en måde er jeg glad, men jeg er skuffet, fordi det var meget tæt på. Jeg var kun 0,1 point fra en, som var på landsholdet, som jeg meget gerne ville have slået. Regina lytter til den musik, hun om lidt skal bruge i freestyle-konkurrencen, hvor man kombinerer musik og taekwondo, men hun er oppe mod den regerende Danmarksmester Malene Pettersson fra Herlev. Dommerne giver Malene 22,1 point. Det skal Lisa forsøge at overgå. Ja, drama i musikken. Den musikalske form for taekwondo viser de to søstre, at de er naturtalenter. Lisa får 22,2 point, lige nøjagtigt 0,1 point mere end Malene, men overgår i Dina sin søster. Dina har for 2 uger siden vundet Scandinavian Open, og er Danmarks for tiden førende i den her disciplin, og hun er kun 19 år. Idina bliver Danmarksmester. Og Idina, ikke bare bliver du Danmarksmester, men din søster får også sølvmedalje. Det må være en perfekt afslutning på den her dag. Ja, det er det. Det er rigtig godt. Ja, 4 medaljer ved DM til Rønne Taekwondo Klub. Lisa får sølv hos juniordamerne individuelt. Hun bliver også Danmarksmester for par sammen med Emil fra Haderslev. Og så den flotte finale med begge søstre på skamlinden.